Hej og velkommen til Dentsu Deep Dive. Dentsu Deep Dive, det er jo formatet, hvor vi åbner op for al den viden, vi har her i huset. Dentsu er i virkeligheden et netværk af rigtig mange enheder, og vi har rigtig mange generalister, strateger, specialister og alt derimellem siddende med en enormt stor viden. Med Dentsu Deep Dive, der vil vi gerne prøve at byde dig indenfor i, hvad der sker inden for marketing, og prøve at være med til at skubbe grænserne for den viden, som du har inden for særligt digital marketing. Vi arbejder Dentsu Deep Dive som et webinar i dag, men når corona forhåbentlig inden længe slipper taget på os, på den danske befolkning, så kommer vi også til at invitere til fysiske events i første omgang i København på Christianshavn, og sidenhen også i Aarhus. Så vi glæder os til at byde dig velkommen til en morgenkaffe og en croissant. I dag der er emnet data. Forstå og aktivere data i din digitale marketing. Og overfor dig, der sidder jeg sammen med René. Yes, jeg hedder som sagt René, sidder i Amplify, vores digitale eksekveringsenhed her i Dentsu. Og her sidder jeg med et fagligt ansvar for flere af vores specialister, men faktisk også et ansvar ud mod nogle af vores større kunder, for at simpelthen sørge for at udvikle dem, og sørge for, at de hele tiden er der, hvor de skal være i forhold til den nuværende udvikling i markedet. Yes. Og mit navn, det er Frederik. Jeg sidder i Vision som konsulent og arbejder strategisk med vores kunder og rådgiver omkring, hvordan man bedst investerer sit digitale budget. Fik jeg sagt digitale. Jeg tror grundlæggende, det er det marketingbudgettet, som jeg rådgiver omkring. I bemærker, at vi har skrevet vores mails på det her slide. Tag ind et billede af det, fordi hvis der skulle være spørgsmål, I spørg undervejs, og ikke få svar, så er I meget velkommen til at skrive. Har I noget, I ikke mener, der skal deles i chatten, men er kun relevant for jer, så skriv også til os, så vil vi rigtig gerne komme retur. Og inkluderer I øvrigt gerne, hvis den er jeres mail i de spørgsmål, I kunne have lyst til at skrive i chatten, så skal vi nok komme retur, hvis ikke vi når at komme retur til alle. En lille disclaimer. Det er faktisk ikke live, det I sidder og kigger på lige nu. I dag der er det onsdag, for dig er det torsdag lige nu. Men vi sidder klar live bag tastaturet, klar til at svare på alle de spørgsmål, der må komme. Og resten følger vi op på mail. Yes. Så tror jeg måske lige, det er vigtigt at sige, at nu nævnte du selv det her med, at der er både generalister og specialister i Dentsu. Hvis så lige skal sætte label på det i dag, nu kan godt være, at den skarpe seer har luret det, men så er det mig i dag, der faktisk går under specialist, og Frederik, der vil forsøge at hive lidt op i en helikopter, hvis jeg går for meget i detaljen. Yes, lige præcis. Og der må jeg også gerne skrive i chatten, hvis der er noget, der virker uforståeligt. Godt. Inden vi kommer til det med data, så skal I lige være helt up-to-date på, hvad Dentsu er for en størrelse. Fordi vi har det, vi kalder en unik operating model. For dem af jer, der er kunder allerede, I har formentlig oplevet, at Dentsu er one point of contact. Dem af jer, der ikke er endnu, måske på vej til at blive, eller bare interesseret i at høre, hvad det er. Så er vi skruet sammen på den måde, at vi har en række kundevendte bureauer. Det er Vision, hvor jeg selv sidder. Det er Karat. Det er Dentsu X. Alle de her kundevendte bureauer er der, hvor du typisk har en relation ind til mediebureauet. Men når vi leverer en ydelse, det kan fx være ved at aktivere en digital marketingkampagne, så er det faktisk vores eksekveringsenhed Amplify, som kommer til at stå for det. Så det er det er mig og hans folk, gode folk, der står for den slags. Og så fremdeles har vi altså også en masse andre former for både performanceydelser og mere klassiske marketingydelser, som alle sammen understøtter de behov, som du må have til lige præcis din marketingverden. Yes. Vi er et hav af mennesker worldwide. Jeg tror, vi er omkring 65.000 eller den stil. Ja, det er mange i hvert fald. Vi er rigtig mange, men i Danmark, der er vi begrænset os til 2 lokationer. Vi sidder i dag på Christianshavn i København, og så har vi René, som i virkeligheden repræsenterer den jyske. Det kommer nok til at høre lidt på dialekten også. En lille smule, og det er vores Aarhus-kontor. Så vi mener selv, at vi har udmærket repræsentation i Danmark. Og så til det. Det her, det er agendaen. Vi har 4 store områder, vi skal igennem. Vi kommer til at kigge på den strategiske tilgang til, hvordan man forholder sig til data, og hvordan man sådan er digitalt moden. Så kigger vi på opsamling af data, vi kigger på aktivering af data, og til sidst så kigger vi på, hvordan man rapporterer, analyserer sin data. Og jeg tror vist også, der kommer noget omkring, når vi visualiserer af data i den forbindelse. Så lad os kaste os ud i det. Det første, det er en strategisk tilgang til data. Sammen med Boston Consulting Group, der lavede Google på et tidspunkt for et par år siden en analyse, hvor de kiggede på, hvad er det for en digital modenhed, man har som virksomhed, og så lavede det 4 områder, man kan placere sig, altså 4 kasser, groft sagt. Og der er de 4, I kan se her fra venstre mod højre, hvor venstre det er den mest basale modenhed. Det er, hvor man skal konsolidere sine data.
Så arbejder man sig videre til at konsolidere sit medie, kigger på audiences, udnytter de segmenter, man nu engang har tilgængeligt. Og til sidst, den mest modne stadie, det er, hvor man kan lave dynamisk og personaliseret marketing. De kalder de her forskellige begreber, vi har prøvet at lige sætte et par ord på, hvad det indeholder. Datakonsolidering, det er der, hvorfra alting udspringer. Du er ikke i stand til at kunne lave personaliseret marketing, hvis ikke du har styr på dine data, fordi den personaliserede marketing, den er baseret på den data, du opsamler. Så det er altså sådan noget med, har du fået tagget dit website op, har du korrekt tracking på, har du styr på, hvad for noget indhold der skal være hvor, og så videre, og så videre. Næste step, det er, når du har styr på dit website, så er du klar til at gå ud i medierne. Du laver et audit af, hvordan din betalte søgning, altså dit selv ser ud. Du laver et audit af, hvordan din analytics ser ud. Får du den rigtige data ind, har du fået konsolideret det på en måde, så du også kan udnytte det. Du sørger for, at der er pixler, så du kan se på den performance, der er på de kanaler, der nu engang kører digitalt. Næste step, det er så, hvor du udnytter de dele her til rent faktisk også at kunne købe audiences, altså ramme de rigtige mennesker med det rigtige budskab på det rigtige tidspunkt. Og til sidst, der har man så det, som for mange marketeers, CMOs er drømmemålet, visionen, det er at kunne lave personaliseret marketing, altså godt dynamisk, grundlæggende. Vi ser rigtig mange af vores kunder, de snakker omnichannel, personalisering osv. Og det er rigtig fint. Problemet er bare, at man skal lige være klar til at kunne gøre det, ellers så er det blot en vision. Det er et hus med tag og vægge uden noget fundament. Så det vi gerne lige vil ud med her, det er at sige, der er rigtig mange, der får lagt en vision lidt for tidligt, uden rent faktisk at have styr på, hvor man er hen i den her modenhed. Og det giver simpelthen ikke mening at lægge en vision, hvis ikke modenheden er klar til det. Studiet, som jeg refererede til med Boston Consultancy Group og Google, de konkluderede, at blot 7% de lå i den helt basale del, altså hvor man skal konsolidere sine data. 41% og 49% ligger i den tunge midte, hvor man er i gang, men man stadig har et stykke, før man kan nå personalisering. Og blot 2% af virksomhederne, de rent faktisk er i stand til at lave personaliseret indhold. Og hvorfor siger vi det? Jamen, det gør vi egentlig den årsag, at det er rigtig vigtigt, at man starter med at definere, hvor man selv er, for at kunne arbejde sig videre i den her rangstige. For ellers risikerer man simpelthen at bygge noget, man ikke kan håndtere. Præcis. For at komme dertil, der har vi lavet det her, der hedder, hvilke succesfaktorer der er, for at man kan begynde med at drive databaseret marketing. Det er stadig stjålet, lånt, altså det rigtige ord, fra BCG's analyse. Grundlæggende er der 3 områder, man skal styr på. Man skal connecte sin data, det er altså det her, vi kommer naturligt til, det gør vi. Første parts data, anden parts data, tredje parts data. Så skal man styr på sit automation og integration tech, altså hele sit martech setup. Og så skal man have lavet nogle konkrete og actionable measurements, altså det skal gøre konkret, hvad det er, man vil opnå, og man skal kunne se, hvornår man opnår det til. Kommer dertil. For at kunne komme dertil, så skal man ligesom pakke sin organisation ind i 3 vigtige områder. 1. Man skal have specialist-skills, enten in-house eller ekstern, det er egentlig underordnet. Man skal skabe nogle strategiske partnerskaber, særligt på datadelen, den kommer vi retur til. Og så skal man kigge på sin organisation og sin kultur, og så skal man vurdere, er min organisation klar til det her? Hvis ikke, hvad skal der til, for den bliver klar? Fordi det kræver energitilgang at kunne arbejde med data på et meget højt modenhedsniveau, hvor det rent faktisk bliver personaliseret. Og så skal man anerkende tiden i det. Det tager tid at skubbe sin organisation til at være datamoden. Så du som CMO, eller du som brand ejer generelt, sæt dig ned og lav en god plan for, hvordan du kommer dertil. Og det er noget af det, vi kommer til at snakke rigtig meget om i dag. Det første her, det er processen, fordi det er det, vi kommer til at fokusere på. Processen fra man opsætter målsætninger til man har et best practice launch. Og discovery og strategy-fasen, det ligger ind under det, der hedder opklaring eller mapping af data. Det er det, vi kommer til at bruge hele webinaret på i dag. Derefter der kommer der implementering og til sidst aktivering. Det vil være et andet deep dive. Hvis vi kigger på det her, så starter vi med Discovery og Strategy. Discovery er grundlæggende, at man laver en kortlægning af ens nuværende system og dataopsætning. Det betyder, at man får afklaret, hvordan er ens data set op i dag. Altså alt det, der hedder førstepartsdata. Alt det, der du sidder med og ejer selv på dit eget site. Så skal du kigge på din datastruktur. Du skal kigge på dit tech-økosystem. Lave en grundig vurdering af det og vurdere, hvorvidt du har nok, om du mangler noget, og om du ligesom kan slutte cirklen, så du har et holistisk økosystem. Og så skal du definere dine strategiske KPI'er. Det er enormt vigtigt, at du får defineret, hvad er det egentlig, vi skal have ud af det her dataarbejde, vi skal til at arbejde med. For ellers så risikerer du, at du bliver fristet af det første og bedste tilbud, til at sige, det lyder også interessant med data. Det lyder også interessant med data, men det er kun interessant, hvis det peger ind i den strategi, du har lagt, altså de KPI'er og de målsætninger, du må have.
Så når du har lavet hele mapping-delen, så går du over i strategidelen. Strategidelen, det er grundlæggende, som vi skriver her, en model for, hvordan at data eller aktiver, men altså data i dag, det bliver brugt til at opnå de KPI'er, du nu engang har opstillet, altså hvordan du kommer i mål. Og her der begynder vi med at gøre det mere konkret. Grundlæggende så skal du kigge på, hvordan kan du få indsigter på dine primære og sekundære målgrupper, og hvordan kan du gøre dem forståelige. Bygge personerprofiler. Få dem ud af verden, hvor det bare er data, men få gjort dem til konkrete profiler, som minder om den brugergruppe, du har tænkt dig at arbejde med. Så skal du bygge actionable segmenter, du kan aktivere, altså brug dataen til at bygge de her mennesker, du gerne vil betale til, og få dem aktiveret. Det ved jeg, vi kommer retur til senere i dag. Og så skal du kigge på dit website, sammenholde det med den optimale brugergruppe, og så skal du sikre, at der er et match derimellem, sådan at dit website rent faktisk møder de behov, som målgruppen de må have. Så giver det rigtig god mening, at du sætter ned og bruger noget tid på at mappe den consumer journey, som dine primære personer går igennem, så du sikrer alle de touchpoints, der er undervejs, der er tilstrækkeligt til stede, og opfylder de behov, der må være for personerprofilen. Og til sidst så skal jeg lave en model eller en strategi for, hvordan I vil aktivere den data, I har tilgængeligt. Og det, der er lige så sikkert som andre i kirken, det er, at når man først begynder med at aktivere data, så kommer der mere data. Så ligger også strategi for, hvordan skal vi fremadrettet bruge den data, vi må opsamle. Yes. Og når man laver sådan en model her, eller når man begynder med at arbejde med en strategi, så er det enormt vigtigt, særligt når vi snakker data, at man gør det step by step. Og det her det er egentlig bare for at illustrere, at vi anbefaler, at man fragmenterer ned i delprojekter. Først projekt 1, prioritering under projekt 1. Derefter projekt 2, delprioriteter. Og det her, at du får et stort ansvar som brand ejer, eller den, der skal drive processen, fordi der ligger rigtig mange prioriteter undervejs, du kan vælge. Sørg for, at du har lagt en lang timeline, inden du går i gang, så du har styr på, hvornår hvad det ligger. For ellers så risikerer du simpelthen at ryge ud i et mudder af opgaver. Præcis, og så kan du ikke prioritere, hvad der er vigtigst. Det er jo, altså, det er fundamentet. Godt. I Dentsu, jeg nævnte det her med, at man bliver nødt til at have nogle indsigter på at kunne lave en god personprofil. I Dentsu, der har vi et indsigtsværktøj, vi kalder M1 Panel. Det bruger vi til at berige de profiler, som du arbejder med derude. Altså præcis den personprofil, du ønsker at tiltrække. M1 består af en masse surveys, vi sender ud, så vi har enormt meget data på alverdens spørgsmål. Så vi spørger om alt fra præferencer til brands til mest købte produkter, hvornår du sidst har købt det her produkt. Og på baggrund af det, så kan vi lave en profil på, hvor man bor hen geografisk, hvad for et køb du har, hvordan at dine købsvaner er, hvilke medier du bruger i hvilken frekvens. Og alt det beriger vi din personerprofil med. Så tag lige fat i os, hvis du har behov for at få større viden omkring din kernemålgruppe, så kan vi hjælpe med det. Og vi kan faktisk også skræddersy det til lige præcis dig, så har du et brand, hvor du har nogle bestemte spørgsmål. For de spørgsmål, vi har sendt, de er jo selvfølgelig mere generisk karakter. Ja. Så kan vi rent faktisk tilføje dem til surveysene going forward, og skræddersy til dig. Så kan du måske også bare lige knytte en sidste kommentar og sige, altså det er jo også digitale segmenter, det her. Så det er jo faktisk nogen, vi kan tage og arbejde med i de platforme, vi sidder i. Så vi rent faktisk bygge videre på de her profiler, på de ting, som vi kan se, de har en affinitet indenfor, og så kan vi egentlig bearbejde det, og så skyde ud over systemer. Måske igennem en lookalike, eller hvad det nu kunne være. Yes. Det var personerprofilen og indsigten dertil. Når vi kommer til eksekveringen, den rigtige budgetfordeling, der bruger vi vores, og det hedder sådan set CCS, men det ligger inde under M1, og er et planningstool, som vi bruger til at finde ud af, hvordan opnår du den optimale reach eller dækning med et given budget. Og når vi har fundet ud af, hvordan den optimale dækning er, så kigger vi på, okay, hvad er din kampagne KPI, og hvordan er så den perfekte eller den optimale fordeling af budget i forhold til de medier, der er mest relevante. Det er det her slide her viser, og det er i virkeligheden unikt for os i Dentsu, at vi har adgang til den slags. Ja. Det er baseret på mange års data, som vi løbende lægger ind i det her tool. Og til sidst, når du har fået styr på de to ting, så skal du visualisere din performance og rapportering i nogle dashboards. Det kommer vi meget tilbage til, men vi vil bare slå et slag for, at dashboards kan ikke blive undervurderet. Det er her, at både du selv og hele organisationen nemt får et overblik over, hvad er det reelt, vi har gang i øjeblikket, og hvordan er performance på det billede. Præcis. Godt. Så med de ord, så er det tid til at dykke ned i under the hood, og det vil du gøre. Ja. Nu går vi lidt mere nørdet til værks. Så må du jo lige hive mig lidt op, Frederik, hvis det bliver for meget. Det første, jeg lige vil dykke lidt ned i forhold til dataopsamling, det er faktisk tag management. Altså det her med, hvordan lægger vi noget på et website for eksempel, så vi rent faktisk kan måle på den aktivitet, der sker. Og man kan sige, den måde, vi man i høj grad gør det her på, det er ved at lægge en pixel på
på websitet. Og i gamle dage, før man havde noget, der hed tag management systemer, hvor man så kunne gøre det lidt mere aggregeret og konsolideret på tværs, jamen der var man faktisk inde i websitets backend, eller appens backend, eller hvad det nu var, og så egentlig lægge pixelkode på for alle de systemer, som du gerne vil opsamle data til. Så det er jo for eksempel, hvis du vil have en Facebook-pixel på, så skulle den hardcodes. Hvis du har Google på, så skulle det hardcodes. Så hver eneste gang skulle det gå igennem en udvikler, fordi vi som medium for eksempel ikke kunne sidde og gøre de her ting, ikke medmindre vi egentlig havde adgang til den del. Så en utrolig ikke særlig agil, uagil kan man måske sige, proces for at, ligesom at få opsamlet data. Og egentlig måske også nogle gange der er en stopklods for, at man ikke fik opsamlet al den data, man burde. Det der så har været en overgang, en transition over til, og så i højere grad arbejde med det, man kalder tag management systemer. Nu det her I ser, det er et screen fra Google Tag Manager som et eksempel på de her tag management systemer. Det man her får mulighed for, det er at implementere et eneste tag på alle sider af sit website, og så kan man egentlig herigennem begynde at arbejde med de forskellige medier, man gerne vil opsamle data til. Og det betyder egentlig, at vi er gået fra noget, der har været relativt komplekst og ikke særlig agil, til at vi nu er blevet kommet over i den anden ende, og det er blevet meget simpelt og nemt for os at sidde og arbejde i, og ikke nødvendigvis har den store kodeforståelse. Så vi kan egentlig nu deploye alle de tags, vi egentlig har brug for, alle de pixels, vi har brug for at kunne opsamle data i diverse systemer, som vi arbejder i i dag. Der er dog den lille finte ved det her, at der er den tendens, vi ser lige nu i markedet, som hedder privacy. Vi havde 2 kollegaer i sidste uge, der snakkede om den her cookieless future, hvor vi egentlig har lånt lidt pointer fra, og i hvert fald lige kommer til at repetere nogle ting af det. Og det gør vi egentlig, fordi at det her det bare er super vigtigt at forholde sig til. Hvis man sådan skal kigge lidt på det op fra helikopteren, som Frederik nok vil sige, så er det, at man har consent-delen, altså den lovmæssige del, og man har den tekniske del, altså ITP-delen, Intelligent Tracking Prevention. Hvis vi starter over i den lovmæssige del, så er det her med, at I nok har set, og også måske nogle af jer har fået implementeret, forhåbentlig mange af jer, den her consent-formular, der ligesom dukker op på siden, når man kommer ind, hvor man bliver spurgt om, må vi tracke dine data? Og der kan man så vælge ja, nej, og det har selvfølgelig betydet, at mange har trykket nej her, og også at vi har tabt noget af den data, vi hidtil har kigget på. Det er selvfølgelig et problem i forhold til vores marketingaktiviteter og rapportering osv. Hvis vi kigger over imod den tekniske del, så er det den her ITP-del, som primært Apple arbejder med lige pt, hvor man egentlig ud fra et browserperspektiv går ind og lukker ned for brugen af tredjeparts cookies. Så det vil egentlig sige, at vi med vores Google-systemer og vores Facebook-systemer ikke længere får lov til at måle på brugernes aktivitet. Og det er selvfølgelig også et kæmpe problem. Og sammenlagt de her to, så har vi bare en stor tendens i markedet, som gør, at det er i hvert fald mere besværligt for os at måle på aktivitet. Hvis man sådan helt konkret skal kigge på de udfordringer, der er, så vil vi prøve at liste nogle af dem her. Det kan blandt andet være det her med, at man ikke længere kan lave sin lookalike-profil, fordi vi ikke har noget basissegment. Vi har ikke nogen brugere at ligesom lave den her lookalike-profil på. Yes. Vi kan ikke gå ud og lave retargeting-kampagner, altså noget af det mest klassiske, man ser. Det her, man kigger på en sko på en website, den forfølger dig efterfølgende på diverse medier. Det er også svært, fordi vi har ikke tracking på brugerne. Hvis vi sådan kigger på de 2 sidste, så er det igen det her med optimering og salg. Altså vi kan ikke måle på salget, fordi vi har ikke information om brugeren på websitet, så det bliver svært for os at måle på. Og i sidste ende, når vi skal bygge vores strategier, vi skal lave anbefalinger osv., jamen det bliver altså også udfordret, fordi vi ikke i samme grad kan måle på vores kampagneaktiviteter og website tracking. Facebook har lavet nogle forskellige simulerede undersøgelser, hvor de har været ude at teste blandt 20.000 annoncører, så det er altså sådan rimelig signifikant. Men der har de været ude at teste på, hvad vil det egentlig betyde for annoncører, hvis vi går fra at optimere mod kommenteringer, altså et ønsket outcome for den enkelte kunde, over imod at kunne optimere mod klik. Jamen, så kommer vi altså til at se, at vi kan selvfølgelig opsamle færre konverteringer, og det betyder også, at vores CPA, altså den pris, vi giver for at drive en konvertering, jamen den bliver op imod 150% højere, fordi vi altså har de færre konverteringer, og budgettet er sandsynligvis det samme. Så igen, højere CPA og færre konverteringer. Så altså 2 rigtig negative ting ved den her del her. Yes.
Og hvis man sidder og undrer sig lidt over, hvad den her model siger, så er det jo lige præcis det, du har sagt her, men den vi ser over i venstre, det er udviklingen i Cost per Acquisition, altså CPA'en, ved at overgå fra en CPA-optimeret tilgang til en klik-optimeret tilgang. Så prisen stiger fra $53 til $80 til en samlet ny total på 134. Og på den anden side, der ser vi så de her kommenteringer, du nævner, der altså falder fra 5.400 til 2.100 ved at simpelthen bruge, jeg vil sige den forkerte optimering, men det er det ikke. Altså, det er jo det, man har til rådighed, hvis man ikke kan måle på sin kommentar. Præcis. Yes. Godt. Så fik det slået fast. Godt, og det vi selvfølgelig, det udspringer af, det er selvfølgelig den nuværende løsning, som vi ser for rigtig mange kunder i dag. Og det er jo som sagt pixel-løsningen, hvor man egentlig opsamler data igennem en browser. Så det vil sige, at al den data, vi sidder og opsamler for kunder inde på kundens website, jamen det sker igennem en browser. Og det betyder også, at browseren har utrolig meget magt. For eksempel, at Apple nu kan gå ud og sige, at vi lukker ned for al tracking, fordi vi ejer den browser. Det samme med Google Chrome. Google går ud og gør det samme i 2022, så vi ved også, at det kommer til at ske der. Så i stedet for at give så meget magt til den her browser, den her måde, som tracking sker på i dag, så kan man faktisk gøre det, at man egentlig sidewinder fuldstændig browseren, så vi i højere grad kigger på det bagvedliggende, så vi egentlig begynder at implementere den tracking, vi havde i browseren, altså det, som kunden ikke selv ejer, i noget, som kunderne selv ejer, altså deres webserver og deres server. Og så kan vi egentlig igennem et API-kald begynde at sende data direkte fra serveren og ind i vores annonceplatform. Og det betyder altså, at vores data den bliver væsentligt renere, og vi bliver ikke ramt af de her browser-restriktioner, er en stor udløser for. Ja. Det er da bare vigtigt at huske, og det er igen også en pointe, der er tyvstjålet fra, eller lånt, må nok hellere sige, fra vores kolleger i sidste uge. Selvom man har mulighed for at lave den her server-side tracking, så skal vi altid huske at spørge om lov. Og det vil altså også sige, at vi kommer ikke uden om den her consent-del af problematikken. Så vi skal altid, ligegyldigt om det bliver server-side tracking, eller om det bliver pixel tracking, jamen så skal vi stadigvæk gå ind og spørge brugerne om lov, til at vi må track deres data. Yes. Det er vigtigt lige at have med. Så er vi så kommet videre til næste punkt, som er aktivering af data. Og i den her forbindelse, der vil vi rigtig gerne snakke lidt om vores om data management platform, og hvordan vi egentlig her i Dentsu har arbejdet med data management platform, og hvordan vi egentlig bruger det til at hjælpe vores kunder i dag. Yes. Hvis man sådan helt overordnet skal se på, hvorfor har vi valgt at investere i en DMP, så er det faktisk det her med, at vi får noget enormt værdifuldt data af Facebook og Google. Altså de sender os noget data, som er enormt kraftfuldt og noget, som vi bruger på mange kampagner. Det der bare er med det er, at vi ikke altid har den fulde transparens i den data, vi sidder og kigger på. Så hvis Google sender mig et segment, jeg vil gerne bruge til mine kampagner, og siger, i det her segment ligger personer, som er interesseret i at købe en cykel. Det er fint, det anvender jeg, men jeg har ikke den fulde transparens i at sige, hvordan ved Google lige præcis, at de her segmenter, de er interesseret i en cykel. Det vil jeg i højere grad vide, hvis jeg selv sad med dataen, og jeg selv var ude og sige, at jeg vil gerne købe den her data, og jeg vil gerne kunne se, hvordan brugere navigerer på det her site. Så ved at selv at købe dataen, og ved at sætte nogle restriktioner for, hvordan jeg gerne vil modtage den her data, så kan jeg altså få en meget mere transparent måde at kigge på data på, og også anvende det i sidste instans. Derfor har vi været ude og lave en række datapartnerskaber i Dentsu-regi, så vi altså har en masse data at komme i vores DMP. For man kan sige, uden en masse datapartnerskaber, uden data at komme i sin DMP, så er det egentlig bare en tom skal af noget teknologi, du køber, som egentlig ikke har nogen funktion, udover at, ja, den har ikke nogen funktion faktisk, fordi du har ikke noget data i den. Det en DMP kan, det er, at den kan arbejde struktureret med dine data, så den data, du får ind, det kan du putte i nogle bokser og nogle kasser, og så kan du egentlig arbejde med den ud fra det. Så hvis vi for eksempel tager eksemplet her, vi har for eksempel et godt samarbejde med Concept, Command Concept, hvor vi har inde på tipsbladet har været inde og sendt noget tracking op, og inde på det her, der kan vi egentlig se på, gennem de variable, vi har fra siden, jamen hvad er det de her brugere, de rent faktisk gør? Okay, der er en bruger her, der oddser på Manchester, der er en bruger her, der oddser på noget, Liverpool for eksempel, jamen så kan vi tage de her segmenter, og så kan vi rent faktisk forme dem ind i vores DMP, og så skyde dem ud i den anden ende, og bruge det til at targetere de her personer med et andet budskab, som måske kunne være relevant for en given annoncør.
Ligeledes har vi selvfølgelig lavet datapartnerskaber med mange andre. Jeg tror, at i dag der sidder vi på omkring hver tredje dansker i vores DMP, har vi lavet nogle udregninger på. Og det er jo rigtig vigtigt at sige, inden vi går ud og investerer rigtig mange penge i sådan, for det er super dyrt at købe sådan et værktøj, og det er super dyrt at have ressourcer til at sidde og arbejde med, det er super dyrt at gå ud og købe dataen. Så er der muligheder for selvfølgelig, at I kan konsolidere jeres ting, eller rådføre jer med os, og så kan vi egentlig se på et muligt samarbejde. Vi gør det allerede med rigtig mange kunder. Og det er måske også værd at nævne, at dem der har købt en DMP, for det er der også. Selvfølgelig. Der er også mulighed for at berige data der, ja. Og igennem partnerskaber også. Selvfølgelig. Vi kan også sende data igennem DMP'en, ja, hvis man ikke ønsker at lave et samarbejde direkte. Hvis vi sådan skal prøve at sætte det lidt op i forhold til, hvad kan vi så bruge den her data til, jamen, så kan vi selvfølgelig bruge det til enormt mange ting. En af de ting, vi bruger det rigtig meget til, det er faktisk at se på vores data, altså vores DMP-data, de partnerskaber, vi har her, og så egentlig holde det op imod den data, vi nogle gange modtager, altså heldige at modtage fra vores kunder. Og så kan vi egentlig sidde og sammenholde de to ting og lave nogle analyser på baggrund af de to datatyper, som vi modtager. Lige præcis. Så det betyder i virkeligheden, at for dig, som annoncør, der skal ud og aktivere nogle segmenter, der er vi i stand til at matche den data, du selv har, med den store mængde data, som vi har tilgængeligt gennem de her partnerskaber, som du har nævnt, René. Og så kan vi udfri de segmenter, vi gerne vil aktivere. Det kan være af forskellige karakterer, afhængig af den KPI, du må have. Så har du noget data på dit website, der viser dem, der konverterer. Har du noget data, der viser, hvem der har mest trafik på siden? Har du hvad for en KPI, du må have? Så kan vi lave et affinitetssegment på baggrund af det, og så kan vi tage det segment og skyde det over i aktiveringen. Det kan være nede ved dig nede i Amplify. Yes. Aktivere segmentet og samtidig teste segmentet, for vi kan bygge flere segmenter med en lille variabel, altså en lille forskel, så vi kan teste, hvor performance i et givet KPI den er bedst. Yes. Og det er det, vi prøver at gøre mest muligt pædagogisk her, ved at vise, hvad det vi gør. Så den blå boble, den viser den data, du sender tilgængelig på dit eget site. Den boble er væsentligt mindre end den boble, vi står på, altså den DMP-datamængde, vi har. Der har vi som sagt rigtig meget data, kvæg de partnerskaber, vi har. Der, hvor vi kan gå ind og gøre forskel, og der, hvor vi kan optimere de budgetter, du har i dine kampagner, det vil at tage lige præcis det snit, hvor din data fra sitet, det matcher med den data, vi har i DMP'en, sådan så vi kan bygge de her, nogle af jer kender måske ordet, lookalike-segmenter, altså hvor vi går ud og tager en profil og gange den op med 1000, og så har vi pludselig et stort nok audience til, at vi kan aktivere det, og det vil du kunne se i den ROI, du har på din marketinginvestering, fordi det vil være meget billigere at nå de rigtige mennesker på det rigtige tidspunkt. Præcis. Yes. Så for lige at summe det op, for der var rigtig meget der. Ja, der var rigtig meget, og det kan godt blive lidt tungt med den her datasnak her. Men det vi ligesom gerne vil summe op, det er de her 4 pointer. Altså det vi arbejder med, DMP, et af de primære punkter, vi arbejder med DMP ud fra, det er altså den her fulde gennemsigtighed, som vi får i vores data, altså muligheden for at dykke rigtig dybt i den. Se på dem, hvorfor er det her segment, det er godt? Hvad er det, der virker godt i det her segment? Hvordan er det opsamlet? Og giver det os mulighed for at ligesom spænde noget ekstra guld. Så er det også vigtigt at sige, at den data, vi opsamler, den opsamler vi jo direkte hos vores partner, så det bliver faktisk forstået som førsteparts data. Så det bliver heller ikke på samme måde ramt af den her ITP tredjeparts datanedlukning. Så er der mulighed for at kombinere vores DMP-data med kundedata og lave nogle af de her customized lookalikes, som Frederik ikke fortalte om før. Og det kan simpelthen være det, der er med til at lave nogle højafinitetssegmenter, som kan øge performance på jeres kampagner, som vi sidder og afvikler. Lige præcis. Der kan altså være spørgsmål til lige præcis den her del. Skriv for guds skyld til os, så vi vil meget gerne gå et spadestik endnu dybere omkring, hvad der er ved DMP-muligheder. Nå, men der er jo også skellet mellem online og offline data, og det ved jeg, du også lige har på. Ja, det har jeg også lige på. Altså, hvis vi ser på den privacy-tendens, der er i dag, og den vej, pilen ligesom peger, markedet går i, så peger pilen nok på, at vi skal være lidt mindre afhængige af cookies. Og det her, det er nogle eksempler, vi har taget med på, hvordan kan man så blive mindre afhængig af cookies. Det kan man blandt andet blive ved at blive bedre til at arbejde med sin offline-data, eller måske endda CRM-data i sjældne tilfælde. Ja, præcis. Og hvis man skal tage et eksempel på noget, som vi ser rigtig mange faktisk har, men ikke rigtig udnytter, så er det sådan noget som in-store sales. Altså salg, der bliver registreret gennem et POS-system, et point of sale-system, men egentlig bare kommer til at ligge der, og ikke rigtig kommer ud og bliver aktiveret i nogle digitale kanaler. Og det kan ofte være et kæmpe
en kæmpe pain point, og noget, som for egentlig for os vil være guld værd at få fingrene i. Og man kan vel egentlig grundlæggende sige, læg hovedet i blød i kort øjeblik og tænk over alle de steder, hvor du har nogle offline touchpoints. Hvor meget opsamling og meget registrering har du af det? Har du så meget som en lille smule, så kan vi faktisk aktivere det i den digitale performance. Så det er, som du nævnte, men derudover også, altså kommer nogen ned i butikken, hvor mange salg sker der i den fysiske butik? Det kan også være mange kan komme ind til butikken. Ja. Og på samme måde med din CRM-data, det behøver så ikke nødvendigvis at være offline. Nu er vi så over i online, men det er 100% own data. Men det er altså, hvor mange mennesker aktiveres på dit loyalitetsprogram. Er der nogen, der afprøver jeres trial-perioder? Har du abonnenter, du løbende kan følge? Men tilbage til offline data. Ja. Få mappet de touchpoints og få dem sendt over. Og det er jo virkelig enormt nemt at file ind. Ja. Systemerne i dag er jo faktisk bygget på en måde, hvor de rent faktisk kan læse et Excel-ark. Vi behøver ikke gå mere i detaljen på, hvordan det specifikt ser ud, men det behøver faktisk ikke at tage endelig fat i os, hvis I har nogle spørgsmål til det, eller udfordringer med det, eller gerne bare vil vide lidt mere, så er Frederik og jeg klar til at svare på jeres spørgsmål. Yes. Det leder os lidt videre til det her billede, som er noget, vi typisk ser. Nu arbejder vi jo i Dentsu, vi er så heldige at arbejde sammen med rigtig mange danske retailers. Og det her, det er altså noget, som vi tit oplever. Altså det her med, at de fysiske butikker, de i mange tilfælde står for op mod 90% af omsætningen af salget. Og så har vi de her 10-20% på online-delingen. Og det betyder også, at vi sidder i vores ende, Frederik og jeg, optimerer mod en meget lille del af forretningen, altså de her 10-20%, fordi vi egentlig ikke har en stor kagedåse, hvor guldet virkelig ligger, altså den store del af omsætningen. Så hvis man har mulighed for det her og få bragt det her i spil, så kan vi altså også i langt højere grad hjælpe jer med at skabe en god forretning. Vi har gjort det her et par gange, mange gange faktisk for flere af vores kunder, hvor vi egentlig har prøvet at lave en proces for, hvordan det her det kunne se ud. Og selvfølgelig starter med, at der sker et salg i en fysisk butik, så skal man selvfølgelig forsøge at pulje sin data, så man ikke konstant sender data, det bliver noget værre noget. Så enten samle det på dagsniveau, eller hvad det nu giver mening. Så sender man de her datapunkter, og det skal jo så være de her PI, altså det her PI-data, altså personlige identificerbare data. Og det kan være mange ting. Det kan være noget som, hvilket land er det her salg sket i, hvilken by er det her salg sket i. Har vi et navn også på personen, som laver den her transaktion, og så videre. Altså alle de her ting, der bliver forbundet med et salg. Og lige inden alle GDPR-klokkerne begynder med at ringe. Ja. Det er ikke fordi, vi går tilbage og kan attribuere til den konkrete person. Men dataen vil stadig være nok til, at vi kan bygge modeller på det. Præcis. Der bliver lagt en algoritme ned over det fra både Facebook og Google, så det bliver fuldstændig uidentificerbart for systemerne bagudrettet. Men hvis vi nu tager Facebook som eksempel, så bliver det her data, det bliver sendt til Facebook, og så begynder systemet lige så stille at matche den her data, baseret på den login-data, som Facebook er så heldig at være i hvad hedder det? Besiddelse af, ja lige præcis. Og så er det ligesom, magien sker herfra. Fordi så kan vi begynde at kigge på, hvordan bliver de her forskellige salg så egentlig tilskrevet vores kampagner. Og så kan vi lige så stille begynde at attribuere det til vores digitale aktiviteter. Og så er det igen, man kan træffe nogle langt bedre beslutninger, end dem vi sidder og træffer i dag, som primært kan være baseret på 10-20% af forretningen, altså den online del af forretningen. Og så igen, altså det bliver mere komplet fundament, vi får for vores beslutninger og de strategiske overvejelser osv. Yes. Det der også er med den her offline data, det er, at vi selvfølgelig kan bruge den i vores optimering. Nu er det igen et Facebook-eksempel. Der er også nogle eksempler fra Google. Nu fokuserer vi bare lige på Facebook, det her konkrete eksempel. Men mange snakker jo om det her med, at store visits, det er den hellige grad inden for Facebook. Altså det her med, at vi kan begynde at track på, hvor mange brugere kommer ned i vores butikker. Det man bare skal huske på med store visits, det er selvfølgelig en rigtig god ting, hvis man ikke har andet. Men det er en relativt upræcis beregning faktisk af Facebook i forhold til, om man har været nede i en butik. Hvis man derimod får uploadet sin offline data, jamen så har man altså muligheden for at i højere grad kan dokumentere og begynde at se rent faktisk, at en person har været nede på en fysisk lokation. Og det betyder også, at vi i højere grad så kan begynde at optimere mod de her brugere. Så det vil i mange tilfælde, alle tilfælde med, jeg ligesom kan komme i tanke om, være den bedste løsning for kunder at arbejde med. Yes. Og en lille enkelt specificering.
Man kan lave store visits automatisk. Det er også det, du siger, det er inden for en radius. Man bruger maps, altså data fra kort, GPS-data. Når det bliver store sales optimization, så bliver man nødt til at komme på banen i hvert fald en gang for at sætte setup og til, at man får data ind i systemet, men derfra kan det faktisk automatiseres. Præcis, ja. Så det her med eksempel fra Facebook. Google har et andet, som hedder Local Inventory Ads, som også kan meget af det her. Men Facebook har altså muligheden for, at når man får et store sales ind, så kan man begynde at køre en ny kampagnetype, som hedder Store Sales Optimization Ads, hvor man kan begynde at lægge sine annoncer ind, som man kender. Så kan man rent faktisk gennem en CTA begynde at ligesom signalere til brugeren gennem et kort også, at vi vil gerne have dig ned i vores fysiske butik. Og så kan Facebook lige så stille begynde at optimere mod det her, og begynde at få noget data ind på, hvor mange gør så, hvor mange kommer i butikken, hvor meget salgsdata får vi igennem, og så egentlig automatisere den her proces. Yes. Så ikke nok med, at vi kan få rapportering, vi kan rent faktisk også begynde at optimere mod vores annoncer mod det her outcome. Så man for eksempel ser annoncen, når man er i nærheden af butikken, hvor et produkt er til stede. Præcis. Hvis vi ligesom skal tage det skridtet videre, så er det her lidt den hellige gral, kan man ligesom sige, inden for retail i hvert fald. Det er lige steppet videre, fordi her forbinder man egentlig sin store sales data med et produktfeed. Og så sker magien lige så stille, fordi så kan Google eller Facebook faktisk begynde lige så stille at se på de produkter, du har i dit produktfeed, og så egentlig se, hvad er det for nogle produkter, der driver noget trafik ned til ens forskellige lokationer. Og så kan man begynde at gøre det personaliseret, og så bliver det altså rigtig fedt, fordi så kører maskinen, så har vi faktisk et automatiseret setup, der sender salgsdata, vi optimerer mod store sales, og vi har også et format, der understøtter det. Så tror jeg, at den stolpe, den har været bundet faktisk. Ja. Yes. Godt. Så nu har vi for alvor stukket snablen ned i, hvad data er for en størrelse, og vi håber, I stadig er med derude, også selvom René fik lov til at gå helt amok med sit datasnak. Men når alt det her data, det ligesom er blevet sat op, og vi begynder med at udnytte det, og vi begynder med at kigge på personprofiler, hvad vi ellers gøre. På et tidspunkt så har vi aktiveret det, nu skal vi rapportere, vi skal analysere, og så kommer det famøse visualisering også. Og det vil vi lige kigge kort på her til sidst. Fordi når vi snakker omkring de her 3 pointer omkring rapportering, visualisering og analyse, så er det attribution, vi snakker. Yes. Og attribution er virkelig rigtig, rigtig vigtigt, fordi at hvis ikke man har styr på sin attributionsmodel, så kommer man til at lave forkerte beslutninger, simpelthen fordi man ikke bruger dataen korrekt til at beslutte, hvem er ens vigtigste spiller. Så vi har prøvet sådan at tegne den lille smule op. Her der ser I en af de mest afgørende mål i Champions League-finalen, der er oversat til marketing. Og det jeg gerne skal se, det er, at bolden den starter i forsvaret, for til sidst at slutte hos angriberen, der scorer målet. Vi registrerer angriberen som målscorer, men forsvarsspilleren, midtbanespilleren og assisten hen til angriberen er mindst lige så vigtigt for, at målet rent faktisk lå sig gøre. Oversætter vi det til en marketingkontekst, til en kampagnekontekst, så vil I typisk kende jeres egen kampagne fra at starte med et videospor, sidenhen et displayspor, kan selvfølgelig også se anderledes ud, men altså noget, hvor man ligesom kickstarter kampagnen og gør opmærksom på sig selv. Så får man noget data over, man begynder med at lave noget e-mail-kommunikation. Man har formentlig et social post, og i sidste ende har man påvirket brugeren med høj nok frekvens nok gange til, at de går ind og søger på det produkt, du har annonceret for, og køber produktet. Yes. Har man ikke den rigtige attributionsmodel, så vil man tilføre eller tilskrive al værdien til det, der hedder paid search. Så som vi skriver her, der er 4 assist for et last click. Hvis man derimod bruger de rigtige modeller, der er jo ikke noget, der er rigtig forkert her, men bruger man en mere avanceret model, så er man i stand til at tilskrive værdi på et højere niveau. Det her, man skal sige, det er ikke fordi, det er super komplekst, det kræver bare en rigtig omsætning. Men det, I skal tage med herfra, det er, der er grundlæggende 2 modeller. Der er single touch model, og så der er en multi-touch model. Single touch modellen, det er, hvor man tilskriver al værdi til et single touch, altså enten til den sidste interaktion eller den første interaktion, og ignorerer alt andet derimellem. Det kan man gøre relativt simpelt. Det er simpelthen bare ved at sige, enten så det i det tilfælde før videoen, der var vigtigst, eller også var det paid search. Den anden model, eller den anden kategori med multitouch, den kræver data, og der er 4 modeller i. Yes, præcis. Nu kommer vi ikke til at gennemgå alle modellerne, men det der egentlig er i det er, at man egentlig tilskriver flere kanaler værdi. Så for eksempel, hvis vi kigger på time decay, så vil det i eksemplet med fodboldmetaforen egentlig være
paid search, som får den højeste værdi, fordi den er tættest på konverteringen, men så kigger lige så stille bagudrettet, og så vil display faktisk også få noget værdi. Den vil få mindre værdi end paid search, fordi den er længere væk fra konverteringen. Men de her multitouch-modeller, hvis man ligesom skal sige noget over en kamp, så er det, at de tilskriver flere touchpoints. Præcis. Og hvorfor er det vigtigt? Det er fordi, det er enormt vigtigt at kunne forstå, at der er værdi i alle stepsene hen imod en konvertering. Fordi fjerner du det ene step, så risikerer du, at konverteringen går ned, hvilket du ikke kan se, hvis du kun måler på last click. Præcis. Så det er det, der er humlen, og derfor er det vigtigt, at man har styr på det derude. Så har vi kigget på nogle forskellige modeller for, hvordan man kan kigge på den digitale modenhed. Og René, jeg ved, at du har... Jeg har i hvert fald nogle holdninger, og det er også vigtigt at sige, at det skal man selv gøre op med sig selv, hvordan man ser på det her. Men der er jo den, som mange virksomheder benytter, altså det værktøj, som mange virksomheder benytter, det er den gratis version af Google Analytics. Den ligger også for denne model, den lavere ende af modenhedsskalaen. Og det gør den, fordi at det er selvfølgelig en gratis version, men også fordi, at Googles Google Analytics værktøj, den er cookie-baseret. Og det betyder egentlig, at en bruger godt kan have flere cookies, så der er ikke så meget unikhed ned over det, man egentlig sidder og kigger på. Cookies kan være defineret på browser, det kan være defineret på device osv. Så der er mange forskellige måder ligesom at se det på. Så er der også det, at Google de kigger kun på kliks. Så det vil sige, at det er jo kun klikdata, der bliver registreret i Googles platform. Der er selvfølgelig også den, man altid skal have med, når man kigger i de her systemer, det er, at systemerne godt kan være biased, altså at Google nok, det får man aldrig til at sige, men at de vil tilskrive højere værdi til nogle af deres egne kanaler kontra andre. Ja. Hvis man så kigger lidt videre på modenhedsskalaen, så synes jeg faktisk, at vi ser nogle rigtig positive tendenser fra Facebook. Og det gør det egentlig, fordi de har lavet et modul, som egentlig kigger udelukkende på attribuering. For Google Analytics er det egentlig en del af det, men det er ikke hele systemet. Facebook har også den fordel, at det er people-based, så det vil sige, at her arbejder man med login-data. Og det betyder også, at man egentlig kan lave den her unikhed ned på den enkelte bruger og sige, nu snakker vi til Peter, nu snakker vi til Inge. Derudover så er impressions også inkluderet. Så det betyder også, at det ikke er kun klikdata, man sidder og træffer sin beslutning ud fra, men det er rent faktisk også en visning af en annonce, som i høj grad også har en relevans på de her displaykanaler, som vi også er til stede på. Den kan selvfølgelig også have det her med, at den kan være biased. Det får dem heller ikke til at sige, men det må man nok kunne antage med en vis sandsynlighed. Hvis vi kigger helt hen imod den hellige gral igen, jamen, så vil det være at få sat noget custom op. Altså få lavet en model, som ikke har en afsender på, der enten er Google eller Facebook, Adobe eller hvad det kunne være, men egentlig er noget, man custom sætter op. Det kræver også rigtig meget, og det kræver en høj modenhed, og den ligger også højt på kompleksiteten. Så det vil være noget, man skal stile efter, og nok ikke være noget, det man skal gå efter til en start. Men der er rigtig meget at hente i Facebooks platform, i hvert fald hvis du spørger mig aktuelt. Yes. Godt. Når vi så kigger på, hvad er en god attributionsmodel, uden at lave et brandafsender på, hvem der kan levere den, så er der to ting, man skal være opmærksom på. Et, den skal kunne tracke det, vi kalder multi-moment. Det vil altså sige, det er upåagtet, hvorvidt at det er for eksempel Facebook Search eller Display, at din bruger, du tracker på, har været til stede på, den er i stand til at kunne fange signalerne fra alle platformene. Så skal det kunne være cross-device. I kender fra jeres egen brugeradfærd, at den ene øjeblik, der er I på telefonen, det andet øjeblik er I på computeren, og det tredje øjeblik, når konvertering for eksempel skal ske, så er I på telefonen igen. Hvis jeres attributionsmodel fungerer optimalt, så er den i stand til at kunne se på tværs af de her platforme og devices, og hele tiden attribuere tilbage til den samme bruger. Og det er også derfor, at René før nævner, at Facebook har en lille fordel til Google på det område, fordi at vi kan se, at Facebooks data, det er som sagt login-data, så uanset hvilken device du er på Facebook, så er du logget ind, så vi kan hele tiden se, det er den samme profil, der betaler til. Og det er faktisk en rigtig god pointe, som jeg heller ikke lige fik med før, det er faktisk, at Facebook også har mulighed for, at man kan tagge de andre systemer ind i deres platform. Så jeg vil rent faktisk sige, at jeg kan sidde og kigge på visninger og klik fra henholdsvis displayannoncering, Google AdWords-annoncering osv., og så kan vi egentlig stadigvæk se på tværs, som du netop nævnte her, og så egentlig nå frem til den enkelte bruger. Det er en kæmpe fordel også. Lige præcis. Og så er det med offline. Ja. Nu har vi snakket meget om offline i dag, så jeg tænker, at det i forhold til attribuering skal vi selvfølgelig også lige have den del med. Det er igen Facebooks interface, vi kigger på her, men her har vi et eksempel på, at vi egentlig har logget al kundedata, offline data ind i den her platform,
Og så er vi egentlig i stand til at se igennem Facebooks attribueringsværktøj, hver alt det, vi lige har været igennem. Så er vi egentlig en mulighed for at sige, hvor meget driver Google, hvor meget driver Facebook, hvor meget driver Instagram osv. i forhold til min offline-del. Så hvor mange kommenteringer laver de, hvor mange omsætninger laver de, og hvad er kosten på det. Og så kan vi egentlig ud over at kigge på online-delen, som jo er rigtig vigtig, også kigge på offline-delen, og så egentlig har vi hele forretningen samlet. Og det er jo rigtig smukt. Det må man sige. Ja. Og så til sidst, kronen på værket, prikken over i'et, visualisering. Visualisering kan vi kun understrege vigtigheden af, fordi det er det, der giver dig mulighed for at forstå dine data i en simpel, nemt overskuelig metode. Og nummer 2, måske endnu vigtigere, få din organisation onboardet i det arbejde, du sidder og laver i den digitale og offline marketing. Vi arbejder med særligt dashboards på tværs af alle mulige platforme. Man kan bygge det i Google Studios, du kan faktisk bygge det i rigtig, rigtig mange steder. Men grundlæggende arbejder vi rigtig meget med at lave dashboards til vores kunder, hvor vi propper dataen ind i og giver det overblik, man har brug for. Vi har den fordel, at det kan customize, så afhængig af hvad din KPI er, så kan vi bygge et dashboard lige præcis til at møde den KPI og præsentere den data. Så kan du få en custom report, hvis du er nødsaget til at kunne se dataen mere råt. Du kan også få de her conversion path, hvor vi ligesom kigger på, hvad er det for en sti, der har været fra det første touchpoint til det sidste touchpoint, sådan så du kan begynde med at tillægge de forskellige touchpoints mere eller mindre værdi. Men alt det skal proppes i et dashboard på den ene eller anden størrelse, og vi ved faktisk fra vores kunder, at dem af dem, der har størst succes med at få værdi af de her dashboards, det er faktisk dem, der har en skærm hængende et eller andet sted på kontoret, så man løbende kan følge med, ikke kun selv, men også ens kollegaer. Og den helt store fordel ved det er, at det ofte foregår gennem en API, sådan så at man får live data hele tiden ind, så man live kan gå ind og lave ændringer, hvis der skulle være noget, der skulle tilpasses. Præcis. Og det giver bare et godt samlet overblik. Du har rigtig mange rapporter, du har rigtig mange systemer, som du skal sidde og forholde dig til. Og det kan hurtigt blive noget, hvor man lige taber pipen, fordi man ikke lige ved, hvad det er for et system eller rapport, man skal forholde sig til. Så det med, at man også kan få sat op på en måde, så det giver mening i forhold til sin forretning, så man får den data, man har brug for at kunne træffe de rigtige beslutninger. Det har vi i hvert fald god erfaring med. Og jeg tror også, det der svaret på, at man ikke altid får lavet sine rapporter i lige så god kvalitet, som den kampagne, man netop har gennemført, fordi at der er man hoppet videre til den næste opgave, og nu vurderer måske lidt værdien af en god rapport. Her slipper du altså for at lave rapporten, ja. Den ligger direkte i dashboard. Så det med dashboard, det vil vi gerne understrege. Og det bliver faktisk også det sidste ord for os i dag. Tusind tak for, at du så med. Vi er på tasterne og svarer på alle de spørgsmål, vi kommer i nærheden af, og ellers så fik du vores mails tidligere. Du er meget velkommen til at række ud, hvis du har spørgsmål til noget af det, vi har gennemgået i dag. Det er rigtig vigtigt, at hvis du gerne vil have svar på dine spørgsmål efter det her, at du lige efterlader en mail, for ellers så kan vi selvfølgelig få fat i dig. Sådan er det. Yes. Godt, det var det sidste ord. Tak for i dag.